Hej, mit navn er Claus Frimand, og hvem er du med? Jeg er super glad for at være taget til Sorø i dag for at præsentere et nyt samarbejde mellem Sorø Superbrugs og Frimands Gourmet. Vi leverer hver fredag super hjemmelavet frisk tapas herop til brugs. Det kan afhentes i butikken fra klokken den er 14, men I kan også bestille det i forvejen i Superbrugsen her, og så er det til afhentning. Kan I have en rigtig god dag. Tak.